Hallo, hallo. Så er der gerne over Ramme Borger- og Håndværksforeningens erhvervsudvalgs vegne. Vi er alle sammen hjertelig velkommen til erhvervsudstillingen 1979. Og en særlig velkomst vil jeg rette til vores arbejdende kunstner Jonna Sag her på udstillingen. Og en særlig velkomst til Egon Bjerg, som har lovet at åbne udstillingen for os. Dermed vil jeg gerne have lov til at rette en tak til samtlige udstillere for den opbakning, som vi har fået til den her udstilling. Når nu i går vi gik og stillede op hernede, så forstår jeg en betydning af, hvad det vil sige at bo i et lokalsamfund. Altså den samhørighed, altså som der blev givet udtryk for hernede, det var simpelthen enestående. Tak skal I have alle sammen. Og så vil jeg håbe, at vi kan leve op til vores nye slogan, som vi Erhvervsrådet har givet os. Der er i hjerterum i rammen om et godt lokalsamfund. Velkommen alle sammen. Og så vil jeg gerne give ordet til Egon Bjerg. Værsgo. Hallo. Frigående, for der er vi netop at det gode se lokalsamfundet, så man får mulighed for at bo og for at arbejde samme sted, til gavn for vores skole, og til gavn for forretningslivet, og til gavn for de kulturelle aktiviteter i vores område. Men skal det lykkes, så er det nødvendigt, at vi må bede borgerforeningerne om at stå og spik. Ramme Borgerforeningen, det er en gammel forening, men den står midt i en blomstringstid. Når det er tilfældet, så skyldes det nok ikke mindst, at der bagved står en vågen og blomstrende handel, håndværk og industri. Og også i byens borgers aktive medleven har der rørt sig i og omkring dem. Der er i de senere år oprettet adskillige borgerforeninger her i kommunen. Og mange har vel tænkt, skal det nu være pressionsgrupper over for kommunen? Det har imidlertid været tilfældet. Her i kommunen har man en god og en særlig samarbejdspartner i borger- og håndværkerforeningerne. Jeg vil gerne her i dag ved den lejlighed tage til Ramme Borgerforeningen og sige dem tak for godt samarbejde. Og jeg vil også gerne sige jer tak for initiativet med den her udstilling her. Og jeg vil gerne ønske erhvervslivet og erhvervsudvalget her i Ramme, at de må få en god og udbytterig udstilling til gavn for kommunen som helhed, men lokalsamfundet her i Ramme-området i særdeleshed. Jeg vil gerne hermed erklære erhvervsudstillingen i Ramme 1979 for åbent. Det var godt. Ja, nemlig.
Jeg vil gerne lige have lov til at henstille til samtlige udstillere om at i løbet af ret kort tid lige at flytte de biler ud fra parkeringspladser herude. Det er allerede ved at stoppe til derude nu. Tak skal I have. Ja, vores erhvervsudvalg, Svane By, vores erhvervschef for Lemvig og omegn. Velkommen. Og han vil sige en par ord om erhvervsmuligheder i almindelighed herude i Ramme. Velkommen, Norsgaard. Det vil muligvis være en overraskelse for mange, men det er ikke desto mindre en kendsgerning, at den industrielle udvikling i Lemvig Kommune har været meget stærk. Fra 1976 til 1977 forøgedes antallet af industrivirksomheder i Lemvig Kommune med ca. 40%. Beskæftigelsen i disse virksomheder voksede med 27%, og lønudbetalingen i virksomhederne blev forøget med 44%. Disse tal ligger langt over gennemsnitstallene for Ringkøbing Amt og for hele landet. Der er imidlertid ikke tale om nogen udflytning af virksomheder fra de store byer. Virksomhederne der har problemer nok i forvejen. Nej, der er tale om en vækst i de bestående virksomheder. En vækst, som også har givet sig udslag her i Ramme, og som støttes glimrende af denne erhvervsudstilling, som Ramme Borger- og Håndværkerforening har arrangeret. Med kommunesammenlægningerne i og omkring 1970 blev der fjernet en række offentlige administrative funktioner fra lokalsamfundene. Rationaliseringsgevinsten ved denne reform var åbenbar, men det blev først senere klart, at en lang række lokalsamfund i en lang overgangsperiode ville føle tilknytningen til storkommunen temmelig løs. Lokalsamfundene landet over, og altså også i høj grad i Lemvig Kommune, opbyggede, eller måske snarere genopbyggede, derfor lokalforeninger, der kunne varetage lokalsamfundenes interesser, og som kunne løse fælles lokalopgaver. Det er glædeligt og forfriskende at stifte bekendtskab med en så aktiv og så konstruktiv lokalforening som den, der eksisterer her i Ramme. Men det er samtidig nødvendigt, at lokalforeningerne er aktive og konstruktive. For hvis der ikke i et lokalsamfund er mulighed for såvel beskæftigelse og adspredelse som undervisning, kultur, offentlig service og meget mere, ja, så vil disse samfund gradvist blive affolket. Afvandringen fra lokalsamfundet vil selvsagt til dels rette sig mod den nærmeste større by, men der er ingen tvivl om, at mange vil forlade kommunen for aldrig nogensinde at vende tilbage igen, og dermed vil det gøre det vanskeligere for de tilbageværende at opretholde et serviceniveau, der er attraktivt for tilflytning, såvel for beboelse som for erhverv. Derfor er aktive lokalforeninger af stor betydning, dels for lokalsamfundet, men så sandelig også for kommunen som helhed. Det er overvejelser af denne art, som ligger bag de offentlige bestræbelser på at styrke de mindre kommuner og lokalsamfundene. Egnsudviklingsloven skal forbedre mulighederne for at sprede især industrien geografisk i højere grad end tilfældet er nu, og de talrige statslige støtteordninger, der eksisterer herudover, kan have den samme effekt. Lemvig Kommunes hensigter er at sikre, at der til stadighed er brugsklar jord til erhvervsformål i byzonebyerne i Lemvig Kommune, det vil sige Nørre Nissum, Bøvlingbjerg, Bækmarksbro og Ramme. Det sidste spørgsmål er blevet drøftet meget indgående med formanden for Lemvig Kommunes tekniske udvalg, hr. Jens Christian Skovmose, der var særdeles positiv over for de tanker, som blev forelagt ham af en arbejdsgruppe, som Erhvervsrådet havde nedsat, og som blandt andre havde Christian Præstegård som medlem. Det vil næppe være særlig hensigtsmæssigt, hvis jeg her går i detaljer med de forskellige offentlige støtteordninger og handelsvilkår, som eksisterer.
langt hellere vil jeg give tilsagn om, at Lemvig og Omegns Erhvervsråd i det omfang, som vores kapacitet tillader, vil støtte Randeborg og Håndværkerforeningen og de øvrige lokalforeninger i Lemvig Kommune i deres bestræbelser på at skabe erhvervsudvikling inden for Lemvig Kommunes grænser på en sådan måde, at der bliver tale om en balanceret vækst til gavn for lokalsamfundene og derigennem også til gavn for Lemvig Kommune som helhed.